Det er en lidt råkold, overskyet dag. Jeg er taget til Sorø for at møde Ida Jessen. Hun har nemlig skrevet en ny stor roman, der hedder Kaptajnen og en Barbara. Den er blevet rost af anmelderne, og den sælger allerede i tusindvis. Den ligger på bestsellerlisten. Og hvorfor er det så, at jeg skal mødes med Ida her i Sorø? Jamen, det er fordi, hun har siddet og researchet til romanen her. Og det har hun gjort på Akademiet her i Sorø, lige over på biblioteket. Hej Ida. Hej Mikkel. Nå, det er jo dig, der kender vejen, Ida. Ja, det er det. Men vi skal bare op. Det er ikke lavet i går, hva'? Nej. Jamen det herinde, det er faktisk et skatkammer. Ja. Lav til loftet. Ja. ikke herinde i dørkammen. Ja. Det her, det er bylovssamling. Og her har jeg siddet meget, fordi her er der bøger fra den tid, hvor kaptajnen og en barbara foregår. Midten af 1700-tallet. Midten af 1700-tallet, ja. Så du har kunnet, her på Sorø Akademi Biblioteket, har du kunnet sidde ved det bord her og skrive? Ja, og om vinteren, der har det været så koldt, så jeg har siddet med pelshue på. Er det rigtigt? Ja, det er det. Selvom der er dobbeltfasvinduer, så har der alligevel været en lille smule. Der har været dage, hvor jeg har siddet med sådan en russisk pelshue på. Hvor omfattende har det været at lave præcis denne her roman? Fordi du skulle grave dig ned i nogle hverdagsdetaljer, som foregik i 1750'erne. Ja, det har været meget omfattende. Mm. Lad mig sige det sådan, ikke? Jeg brugte et år på at lave research om alt muligt. Mm. Fordi at alt det, som jeg har læst om mærvling og rødkløver og alt sådan noget, det handler bogen jo ikke om. Nej. Og lige sådan, som jeg har læst om, jamen, hvordan man byggede bikuber, eller hvordan en god kakkeloven skulle være og sådan noget. Det duer jo ikke i en roman. Nej. Fordi så bliver det jo til et historisk dokument. Mm. Så når man har lavet sådan en research som den her, så skal man glemme den igen. Mm. Og jeg har også glemt rigtig meget af det igen, men det har bare ligesom sådan givet det der fundament, som jeg har gået på, da jeg begyndte at skrive romanen, sådan at jeg ligesom vidste nok om den tid til at tænke, nå, men jeg kan gå derhen, og jeg kan gå derhen. Jeg følger bare i hælene på mine personer. Og ved at læse om en tid, så lærer man egentlig også meget om, hvordan personerne tænker, og hvordan de er, og sådan noget. Ikke? Så det har været ligesom det der helt grundlæggende forarbejde. Mm. Og så på et tidspunkt, så skal der jo begynde at være en eller anden form for liv i sagen, ikke? Og en historie, og så må man lægge det her væk. Mm. Vi kommer dybere og dybere ind, ikke? Ja, altså. Her går det til loftet. Her går det til loftet. Ja. Og hvis det andet var et skatkammer, så ved jeg ikke, hvad det her det er. Jamen. Bankboksen. Ja, det er der så også. Der er også en bankboks med helt særlige bøger. Og der er et gelænder til, man kan holde fast, når man er øverst oppe. Ja, så kan man stå, og man kan faktisk, så kan man jo stå sådan og klamre sig, og så kan man, og så kan man læse her. Nu er du ude med en stor roman, Kaptajnen og en Barbara. I årene forinden har du skrevet, vil nogen vide, om ægteparret Bakke. Ja. En ny tid og Dr. Bakkes anagrammer, hvor der også er beskrivelser af den jyske hede. Ja. Og det er der jo i den grad også i Kaptajnen og en Barbara. Du er selv rundet af den jyske hede. Du har haft din barneskridt der. Hvad har det været for en oplevelse, ligesom at være ude på den jyske hede, Kongens Hus, som han bygger, Kaptajnen? Det er så mærkeligt et landskab, altså, og det kan man godt glemme, men vi har så besynderlige landskaber, og det er Kongens Hus Hede, og det er de få hedestrækninger, vi har. Det er så mærkeligt. Altså, det er et sted, hvor himlen den bare er kæmpestor. Det er ligesom at være i et højhus. Altså, det er at se ud i ren himmel. Ja. Altså, det er himlen, der er landskabet. Ja. Ja. Nå, men jeg har været på heden, og jeg har boet på Kongens Hus Hotel, helt alene som den eneste gæst, og hørt vinden rigtig ruske der. Så altså ligger sådan nogenlunde samme sted? Ligger nogenlunde samme sted, som kaptajnen byggede sit Kongens Hus. Ja. Man siger, at derovre på den anden side af vejen, der er der sådan nogle små stenbunker, og det er derovre, det har ligget. Ja. Over mellem nogle graner, der står derovre. Og det har jeg først fået at vide nu her for nylig, så næste gang jeg kommer op, så kan jeg godt sige det, så skal jeg derovre se på de der stenbunker. Ja.
hvordan har det været at opleve, at det, som du har siddet og arbejdet med i mange år, også er blevet taget så godt imod? Fordi den er jo røget ind på bestsellerlisten, og anmelderne har taget enormt godt imod det. Hvad er det for en oplevelse som forfatter, som er så erfaren, som du er, og har lavet mange bestseller, og som har fået mange priser, at det så alligevel igen lykkedes? På en eller anden måde, i takt med, at jeg har prøvet det mange gange, er jeg blevet mere, jeg vil ikke sige ligeglad, men jeg er blevet mere optaget af bogen og det, jeg skriver, og det har jeg altid været. Nej. Men da jeg var yngre, der betød det virkelig, virkelig, virkelig meget for mig, at den blev rost. Ja. Og det er ikke sådan, at jeg skriver for mig selv, for jeg skriver for at blive læst. Mm. Og jeg vil rigtig gerne have, at den her bog får rigtig mange læsere, fordi det er derfor, jeg har skrevet den. Mm. Det er fordi, at jeg har ville fortælle en historie, og man ønsker jo at fortælle den for nogen. Men hvis det nu var sådan, at den var blevet dårligt modtaget, så tror jeg, at jeg ville have kunnet give dig et mere følsomt svar, ja. Fordi at så ville jeg have, men nu er det jo gået så godt, så jeg ligesom har kunnet lægge det fra mig. Ja. Forstår du det? Ja. At når tingene går godt, så går man ikke sådan og gasser sig i det. Så har man kræfter til at tænke på alt muligt andet. Ja. Hvorimod, at hvis tingene går dårligt, så går man og ømmer sig, ikke også? Ja. Så hvis der har været en flig af tvivl i dig omkring, jamen, hvad i alverden kan folk i dag dog bruge en historie, som foregår i midten af 1700-tallet, ikke? Ja, altså, det kan jeg godt sige dig, det har der været. Ja. Har du det? Ja, det, altså da jeg begyndte at skrive bogen, der sendte jeg til Birte, min redaktør, meget hurtigt, og så sagde jeg, er det her et stykke museum? Er der nogen i 2020, der vil læse det? Og så svarede hun bare tilbage, ja, det er der. Så der har hun bare været smadret god til ligesom at sige, skriv for pokker. Ja, ja. Det er hammergodt.